her skuffet og tvær er der forbigået. Prøv at finde den rigtige grund til hvorfor jeg ikke er syg. For min elsker med svin har godt nok ført til mange smukke og lækre stunder med smittede grise. Men lige lidt hjælper det, det kan være jeg er immun. Den anden dag vågnede jeg op med kløe i skridtet. Den følelse forsvandt lige så hurtigt, som den var kommet. Så ikke i gang Mexico kan hjælpe mig nu. Så sig mig dog, hvad jeg kan gøre. Virus og smitte fra Rumænien.